Så ninja skal jeg kunne fungere med alle levende elementer på den her jord. Deriblandt geder. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening, but they fought with expert timing. There were funky Chinamen from funky Chinatown. They were chopping them up, they were chopping them down. It's an ancient Chinese art, and everybody knew their part. From a fainting to a slip, and a kicking from the hip. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. Yeah, but they fought with expert time. Vi står nu foran Mathias' lejlighed, hvor vi har en aftale om et interview. Lad os gå ind og se, hvad det er, han laver. Mathias? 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 Nej, Mathias! Mathias! Det var også fra Kanal Ballers! Kanal Ballers! Hold da op. Ja, går herude og træner min højarm. Ja, du er også fuldtidsninja, ikke? Ja. Det er noget med, der er ikke særlig mange, men hvordan får du egentlig din dagligdag til at fungere? Ja, altså, det går jo fint nok, altså. Men altså, jeg har jo ligesom altid haft den der interesse for den asiatiske kampsport. Og der valgte jeg jo så at blive en ninja på fuld tid. Fordi at jeg har ligesom altid været forundret over, hvordan de her små mennesker med rigtig små øjne har været så gode til at kunne slå og sparke helt præcist. Og så har jeg jo ligesom studeret det og ligesom dykket ind i det her. Ja. Mathias, hvordan er det, man bliver ninja som dig? Hvad? Jeg er alene hele verden, når jeg spiser M&M's. Ja, okay. Hvordan bliver man ninja som dig, Mathias? Altså, du kan ikke bare blive ninja. Du skal jo være født sådan. Altså, jeg er jo opvokset i det hemmelige tempel i Tibet af Master Sensei Frederik Hitotsuki. Han var en sand mester. Den bedste af slagsen. Men hvornår er man så en ninja? Altså, ninja er jo en livsstil. Det er jo ikke bare noget, du er om morgenen, eller... Det er noget, du er 24/7. Morgen, middag og aften. Du er det hele tiden. Det er et fuldtidsjob, og det kræver om rigtig meget. Ligesom en superhelt. Så det, som kendetegner dig som ninja, det er jo sådan set... Ja, det er det. Det er mit grønne bånd her, som jeg fik, da jeg mediterede i 24 timer, uden vand eller drikke. Eller M&M's. Jamen, hvordan får du råd til at købe dine ting? Du har ikke noget job, og du er bare en ninja i en etværelseslejlighed uden strøm. Du kan godt glemme det. Du kan godt glemme det. Jeg er ikke bare en ninja. Jeg er en vogter. Jeg er en helligånd af det hemmelige tempel i Tibet og de gyldne skriftruller. Jeg har oplært selveste sensei. Han har lært mig alt, hvordan han skal omgås i de mørke gader i Tibet. Ja, altså, for en ninja er det jo meget vigtigt, at man får den der meditation. Og jeg mediterer måske 10 timer om dagen for at finde den her indre ro, som er ret vigtig for en ninja. Og det kræver det, at der er fuldkommen ro og intet larm, hvor man bare er sig selv. Og så er det vigtigt, at hvis jeg ikke får min... Hvad fanden? Vi sidder nu ved, har nu fundet Mathias' meditationssted, hvor han sidder og mediterer dagligt 10 timer. Ja, så skal jeg så med bussen her. Står lige og venter her, og bussen den kommer. Men altså,
Det er jo nok ikke alle, der er vant til at se en ninja i ren offentlighed. Normalt er jeg også skjult og sådan noget. Nej, så kan jeg se. Hvad sker der, mand? Ja. Det er ikke normalt for folk at se en ninja her i ren offentlighed. Normalt sniger jeg mig også sådan rundt omkring. I see no changes. Wake up in the morning and I ask myself, is life worth living? Should I blast myself? I'm tired of being poor and even worse, I'm black. My stomach hurts, so I'm looking for a purse to snatch. Cops give a damn about a Negro. Pull a trigger, kill a nigga, he's a hero.